udover at have et stærkt leads-modul, så kan du også arbejde med tilbud, naturligvis, i Deal Journey. Det er den naturlige udvikling fra et lead at ende op og blive en reelt tilbudsmulighed, efter man er kvalificeret leadet fra første kontakt. Så processen vil være den, at man har et lead, man arbejder med gennem sine faser i sin kvalificering, og på et eller andet tidspunkt så er leadet så varmt, om du vil, eller man er nået til en fase, hvor at begynder at tale om potentielt salg og tilbud med kroner og øre. Og det vi så kigger på her er jo så den fase, hvor at vi håndterer vores pipeline, styring og tilbud. Det er jo et klassisk Kanban-overblik, hvor vi kan følge hver enkelt tilbuds fase og udvikling. Går man over et tilbud, vil man kunne få en lille smule mere information omkring, hvem den ansvarlige er, og hvor lang tid der er til, at man bør følge op. Her kan vi se, at vi er bagud, vældig meget bagud. Og det kan også ses på de røde datoer over det hele. Det er selvfølgelig dummy data, så en masse af det vil være se sjovt ud, og selvfølgelig ikke leve op til en virkelig proces, da alt stort set er overskredet her. Det vil man være svært at acceptere som salgsansvarlig og som sælger. I forhold til den måde, man styrer sin pipeline på, jamen så kan de selvfølgelig rykke sig, bevæge sig mellem faser, skifter interessen, eller hvor man er i fasen på et tilbud, jamen så er det bare at flytte den fra der, hvor det er nu, til næste sted i fasen. Øverst på linjen for alle ens tilbud, kan man se en opgørelse over den samlede værdi i netop den her fase, vægtet i forhold til, hvad der nu er sandsynligheden tilknyttet negotiation, og sandsynligheden tilknyttet proposal, som der er her, så prisen reflekteret her er en udregning i forhold til den procentuelle forventning, man har til hvor tit man lukker et salg, der når til de her faser. Går jeg ind på et tilbud i min pipeline, jamen så vil jeg jo få alle detaljerne omkring netop, hvad der ligger bag det tilbud. Her kan jeg se, at kunden er Joe Bros, og kontaktpersonen er en eller anden fjollet person. Jeg har et tilbudsnavn her, som igen også bare er noget dummy data, og her er der så en forventet lukkedato. Den vil jeg jo så nok typisk sætte ud i en reel fremtid, så jeg faktisk skal arbejde på en seriøs måde med det her. Jeg kan vælge, hvad for en valuta jeg gerne vil arbejde med tilbud i. Det kunne være i danske kroner. Og den udregner automatisk fra den valuta, den har været i før, til den rigtige valutakurs, når man hopper mellem valuta. Det jeg yderligere kan justere på tilbud er, om jeg er ved at lave et engangstilbud, altså en bil til en fast pris, eller om jeg er ved at lave en abonnementssalg, altså et Netflix abonnement, som løber over x antal måneder med en pris per måned på xx, med dertilhørende invoice, altså fakturaintervaller, betalingstermer og termineringsopfølgninger osv. Og om den skal baseres med en auto-renewal, det vil sige, altså en autofornyelse, det vil sige, at når licensperioden ender, skal den så forny per automatik, eller skal vi selv stå for at kontakte kunden og lave fornyelsen. Det afhænger jo af, hvordan man arbejder. Så kan jeg sætte en startdato, som jeg vil selv, eller basere det på den dato, som er lukkedatoen på salget. Og det er jo så igen, hvordan arbejder man med de her ting, og hvad er den bedste proces for en. Og det kan jo også være fra tilbud til tilbud. Over på højre side, der kan jeg tilføje nogle noter omkring salget. God dialog. Men er gået på ferie. For eksempel. Så ved jeg det til næste gang, jeg kommer ind på tilbud, hvorfor det er, der er gået længere tid, end der normalt bør gå
snit af salg her. Jeg kan også følge en e-mail-historik, hvis der har været e-mail sendt frem og tilbage angående tilbud. Her kan jeg tilknytte min Google eller Exchange kalender og synkronisere mails med det. Jeg kan også se de dokumenter, der eventuelt kunne være tilknyttet. Det kunne være tilbudsskabeloner, der er sendt ud, eller dokumenter, der relaterer sig til selve produktet, eller salget, eller bilag osv. osv. Her kan jeg også knytte min Google Drive til, så jeg kan linke dokumenter direkte fra mit Google Drive ind i Deal Journey, eller den anden vej rundt, det jeg uploader til Deal Journey vil automatisk synkroniseres med Google Drive. Og så kan jeg se, hvis der skulle være nogle knyttede aktiviteter til tilbud, altså sideløbende aktivitet, hvor jeg bruger længere tid på at være i dialogfase med kunden omkring, eller den potentielle kunde, omkring forløbet og yderligere projekter osv. Det kan også være i onboarding-fasen, at man knytter en aktivitet til, når man når lidt længere hen mod et lukket salg. Hernede, der tilføjer jeg så min tilbudslinjer, dem der hedder non-recurring, altså enkeltstående tilbud, altså jeg sælger et tv eller en bil på en fast pris, dem kan jeg så tilknytte her via de de produkter, jeg har oprettet i mine produkter, altså mit produktkatalog. Men hvis det er et abonnementssalg, jamen så kan jeg også tilføje de abonnementer, det drejer sig om. Det kunne være en enterprise-plan af 3 styks, som så typisk vil have forskellige priser her. Her kan jeg se, at prisen var den samme for det var før og det var nu. Men det vil jo selvfølgelig være en forskellig pris afhængig af, om du bruger Enterprise eller Basic. Og det kan jeg se, at det skifter nu, som det skal. Så det vil så være den månedlige pris, det her, og det vil så automatisk blive regnet ud til, altså den månedlige samlet for 3,75 hver måned i de aftalte 24 måneder, som jeg kan se heroppe. Og hernede kan jeg også se den månedlige automatisk udregnet her, 75. Den årlige bliver så 900 kroner for de 75 gange 12. Og one time, det er jo så det, jeg vil sælge her. Den samlede engangssalg, og den totale salg bliver jo så det her over perioden. Det kan jeg så gemme her, og mit tilbud vil så hermed dukke op i eller blive opdateret i mit Kanban view.